Vi elsker faktisk Thy, og det vil vi gerne. Det er jo en, det er jo en kærlighed, vi gerne vil dele med vores gæster. Der klargøres og planlægges på livet løs i Thisted Midtby i disse dage. Et hav af frivillige er ved at omdanne området omkring Plantagehuset til centrum for den kommende weekends af Live Festival. Det er syvende gang, at Live Festival finder sted, og festivalen har gennem årene gjort sig bemærket med et stærkt musikprogram, men også ved at være andet og mere end en musikfestival. Christian Søndergaard og Tilde Tordal Andersen har brugt deres sommerferie i de senere år på at hjælpe til med at Live Festival. I dag er de begge en del af arrangørgruppen, der i årets program har lagt mange kræfter i at give festivalgæsterne en særlig Thy-oplevelse. Det handler både om at dele det med de gæster, vi har, der kommer fra Thy, og som måske kommer hjem fra de store byer og skal ud til Klitmøller, hvor de har været hele deres barndom. Men det handler også om at vise det til alle dem, der aldrig har været i Thy, som skal se, hvad Thy har at byde på. Lørdag foregår sideprogrammet i Klitmøller, hvor vi starter med surfskole for alle dem, der vil det. Og senere hen kommer der så til at være en unik koncert med Thy Music Collective herude ved stranden også. At hjemstavnen Thy får så stor eksponering og opmærksomhed i Alive Festivals program, har to primære årsager. Hvis vi nu skulle have en festivalplakat op og hænge på Aarhus Banegård ved siden af Northsides plakat, hvordan kunne vi så ligesom skille os ud? Men så tænkte vi, vi må kunne noget med det område, vi er i. Og der er det oplagt for os at bruge sådan noget som surf. Og så handler det om at vise Thy frem for omverdenen. Der kommer jo 50% udefra til Alive Festival, og vi vil gerne vise dem, hvad det er, Thy har muligheder. Der er det ideelt at bruge de områder, der er i Thy. Surf og cableparken og komme ud og mountainbike og sådan nogle ting. Torsdag skydes festivalen i gang med bryghusbesøg på Thisted Bryghus, og middag i festivalhaven bestående af nationalparkråvarer, serveret af Stenbjerg Kro. Det handler simpelthen om at give en stor helhedsoplevelse, så man både kan komme ud og opleve Thy om dagen, og så komme ind til Thisted på festivalpladsen og se noget sindssygt god musik om aftenen. Arrangørerne forventer 1.300 deltagere i årets Alive Festival.